Jeg vil her give en forklaring på inner join og outer join og vise eksempler på, hvordan man benytter dem. Man bruger joins, når man vil have en samlet eller den sammenhængende output på noget, der tilhører 2 eller flere forskellige tabeller i sin database. Man altså kombinerer rækkerne eller felterne heri, forudsat at de har en relation. Lad os sige, at vi har en situation, hvor vi har en række events, og en liste på de personer, der har mulighed for at tilmelde sig disse events, altså nogle inviterede. For at gøre det her eksempel enkelt, siger vi, at alle events foregår samme dag, så de inviterede har altså kun mulighed for at tilmelde sig et event. Bemærk, at Sofie ikke har tilmeldt sig noget event, og ingen har valgt eventet movie. Vi har her brug for 2 tabeller. Invite med invite ID og invite name, og event med event ID og event name. Som sagt er de nødt til at have en relation til hinanden, for at vi kan join dem og få vist deres sammenhæng, altså hvilke inviterede kommer til hvilket event, og det gør vi ved hjælp af en fremmednøgle, event ID, i invite-tabellen. Som sagt, for nemhedens skyld har vi en en-til-mange relation mellem de 2 tabeller. Det vil sige, at et event kan indeholde mange inviterede, og en inviteret kan kun tage til et event. Lad os sige, at vi vil lave en liste eller have noget output på de personer, der har tilmeldt sig, og til hvilket event. Vi ønsker altså kun at få vist de personer eller inviterede, som har tilmeldt sig, og ikke interesseret i de personer, der ikke har tilmeldt sig. Det samme gælder for events. Vi ønsker kun at se de events, hvor personer er tilmeldt, og ønsker ikke at se de events, hvor der alligevel ikke er nogen tilmeldt. Vi har derfor brug for at lave en inner join, så vi kun får vist det, der er til fælles for disse tabeller, eller har sammenfald. Altså hvor primærnøglen i den ene tabel matcher dens fremmednøgle i den anden tabel. Og jeg vil nu vise koden. Jeg har her på forhånd oprettet databasen Join Example, hvor jeg har lavet tabellerne med de informationer, som jeg tidligere har nævnt. Jeg har indsat data ind i de 2 tabeller. Og nu prøver vi at lave selve koden, der joiner dem. Jeg siger select invite name fra invite-tabellen, og jeg har på forhånd bestemt, at jeg vil give invite-tabellen alias i, så det viser jeg her. Og event name, hvor jeg giver event-tabellen alias e. From invite-tabellen, og den giver jeg som sagt alias i. Og for at join de 2 tabeller, så jeg får event name med, siger jeg altså inner join event-tabellen. Her er de nødt til at sætte brace på. As e, som sagt. Og for at de 2 tabeller kan blive joinet, er jeg nødt til at sige, at event ID fra event-tabellen er lig event ID fra invite-tabellen. Lad os se, om det giver os det ønskede resultat. Og det gør det. Her kan vi se, at Maria og David har tilmeldt sig eventet fodbold, og Mark og Sara har tilmeldt sig musik. Sofie og movie eller film bliver ikke vist, da de ligger uden for cirklen. Hvis vi derimod ønsker at få output på alle de inviterede, uanset om de har tilmeldt sig et event eller ej, laver vi i stedet en left outer join. Vi er her stadigvæk interesseret i at se de events, hvor ingen har tilmeldt sig, men derimod alt på venstre side. Vi prøver at kigge på koden. Det eneste jeg faktisk skal gøre her, er i stedet for en inner join, så laver vi en left outer join. På den måde ønsker vi at få output på alt, der ligger til venstre for min join. Det vil sige i invite-tabellen. Vi ønsker at se alle de inviterede. Vi prøver at se. Og ganske rigtigt ser vi, at Sofie
nu er kommet med, hvor hun ikke var blevet vist før. Og man kan se, at hun ikke har tilmeldt sig noget event. Hvis vi derimod ønsker at se alle events, uanset om der er nogen, der tilmelder sig eventet eller ej, kan vi lave en write auto join. Så tager vi alt på den anden side. Vi prøver at se. Og nu kan vi se, at eventet Movie nu er kommet med. Og Sofie er forsvundet igen, netop fordi vi kun vælger at se alt på højre side af cirklen. Og hvis vi lige prøver at kigge på cirklen til den, her kan vi netop se, at det nu er alt på højre side. Vi får altså alle events ud, men ikke inviteret, som ikke har tilmeldt sig. Hvis vi ønsker at se alt indhold fra begge tabeller, bruges en full auto join. Alt vil hermed blive vist. Og vi prøver at kigge på koden her. Vi laver altså om til en full auto join. Så skulle vi gerne få alt vist. Og ganske rigtigt, nu er Sofie kommet med, og Movie er også med. Det vil sige, alt i vores to tabeller bliver vist, uanset om de har et event tilknyttet eller ej, og omvendt. Jeg har nu vist eksempel på en inner join, en left auto join, en right auto join og en full auto join.